Prime logbogen. Vores lager løber tør. Samtidig med vi leder efter alkemisten, har vi desperat brug for mere energion. Transformers Cyberverse. Rejsen. Sæt gang i nødstrømmen. Selvfølgelig, Optimus. Nej. Ikke der. Vent den! Teletron 1. Giv mig en status. Strømudfald opstod på grund af voldsom dræning af energon-reserverne. Grimlock. Åben for et kommunikationsvindue. Giv mig maskinrummet. Et kommunikationsvindue får du her. Hvis du ringer for at høre, hvorfor strømmen gik, så går det ikke helt frem efter planen. Men jeg kommer nærmere. Kommer nærmere hvad, Wheeljack? På mit projekt! At udvide rækkevidden på vores scanner, så vi kan finde alkemisten. Og hvad med vores grumpende lager af energon? Ja, det tærer meget på vores energon-reserver. Men det er det hele værd. Hvis vi finder alkemisten endnu hurtigere, vi skal overleve længe nok til at finde alkemisten. Jeg sætter pris på din indsats, Wheeljack. Men ikke flere eksperimenter, til vi har genopfyldt vores energon-lager. Arken var ved at løbe tør for energon. Og I havde endnu ikke fundet alkemisten. Jeg ved ikke. Men det føles ikke sådan... Jubi, vi har fundet alkemisten-agtigt. Vi skal vide, hvad der skete. Se der. Der er flere af dine minder, der kommer igen. Åbn det der. Prime logbog tilføjelse. Vores desperate mangel på energon er blevet kritisk. Heldigvis har Teletron 1 opdaget en energon-kilde på denne uudforskede planet. Men vi står nu på overfladen og har intet. Intet spor af energon eller liv. Teletron 1. Bekræft din søgning af energon. Bekræftelse. Der findes en kilde af energon i jeres nærhed. Så må vi søge videre. Vi kan undersøge mere, hvis vi breder os. Grimlock! Gå med bie og undersøg højderyggen. Vær forsigtig. Vi mødes her om 20 astrocykler. Javel. Teletran 1 scanner må være i stykker. Der må være en kilde, som sender signalet. Kom, lad os lede videre. Så her. Jeg ved ikke, men det her sted er et hul i jorden. Hul. Forstår du? Kom nu, det er sjovt. Det er bare endnu en bundløs gletscherspalt. Kom så med, Bumblebee. Tja, forhåbentlig har Optimus været heldigere end os. Optimus vil have grinet af min joke. Grimlock? Hey, Grimlock! Grimlock! Skrot. Han er væk, Optimus. Grimlock og jeg ledte ved højderyggen, og jeg vendte mig om et øjeblik. Grimlock, kom ind. Grimlock plejer altid at svare. Bumblebee, slå din scanner væk fra Energon. Skift til at scanne efter Autobot-signaler. Hey! Jeg får noget. Det kunne være Grimlock. Det var her, han forsvandt. Måske faldt han. Jeg hørte bare ikke nogen skramlen eller sådan. B, se hvor du træder. Jorden begynder at ryste. Klart, Optimus. Måske skulle vi gå i sikkerhed!
Hvor blev de af? Hvem taler du om, Grimlock? Grottemonstre. Jeg siger jer, at de har lige været her og er virkelig grusomme. Energon. Det her må være kilden Teletran 1 scannet. Der er ikke meget. Taget i betragtning, hvor lidt energon vi har, så kan det her redde os. Hey, se! Mere energon! Vær på vagt, venner. De modbydelige væsener kan være lige i nærheden. Se. Jeg sagde, de ville komme tilbage. Ja, okay. Nu kan jeg se dem. Autobotter, forsvar jer selv. Den energon. Den er essentiel for vores overlevelse på lang sigt. Vores kortsigtede overlevelse er også en smule udsat, må man sige. Fømmerk har ret. Vores våben påvirker slet ikke de tingester. Vi flygter ikke. Vi vil finde en løsning, så vi kan holde stand. Tror du, du er sej? Du er ikke så sej som mig, Grimlock! De spiser vores energon. Autobotter, tilbage! Er det sådan, man holder stand? Men hvad med vores energon? Hop ombord. Ser du, Grimlock? Jeg sagde jo, at det var et hul i jorden. Meget morsomt, Bumblebee. Scanningen viser, at væsenerne bor inde i planeten, fordi energon er deres primære næringskilde. Så var min antagelse korrekt. Væsenerne har brug for energon for at overleve. Men de er jo monstre. De angreb mig. Kunne vi ikke måske tage en smule af deres energon? Nej. Vi må ikke true nogen væseners overlevelse. Vi må finde en anden kilde. De prøvede at spise mig! Planeten er deres hjem. De prøvede blot at forsvare det. Teletron 1, overtag styringen af skibet og fortsæt vores søgen efter energon. I mellemtiden, for at spare på den energon, vi har tilbage, skal alle autobotter gå i dvale. Alle dæk har rapporteret og er i dvaletilstand. Jeg hader dvaletilstand. Jeg er så omtumlet og sløv, når jeg vågner op. Det lykkedes! Jeg har formået at øge scannerens rækkevidde med det 10-dobbelte! Vi kan finde alkemisten på ingen tid! Selvfølgelig kan det stadig tage 10.000 år! Godt arbejde, Wheeljack. Jeg håber, at Teletron 1 har fundet energon og alkemisten, når vi vågner af vores dvale. Opsporet sætter kurs. Opsporet? Vent, jeg må gå til andre. Vi gik alle i dvale, og så fandt du mig. Men hvor er alle de andre? Måske vågnede de aldrig. Måske er de stadig på arken. Hvis arken kom til jorden,
så skal vi to finde den.